dem, der bare kunne klare sig med hjælp fra science fiction og familien og venner og veninder, når det galt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brummebas, min kanal. Velkommen til. Vi skal køre min datter til Hobro. Vi er 3 minutter bagefter sidst, jeg kiggede på klokken. Jeg har børstet tænder. Min datter har sat sig ud i køretøjet. Min hund, han siger han. Ej, men den er så fin. Jeg får lige noget kæl, inden vi kører, som altid. Ej, men der er KCB. Vi ses senere, ikke? Ja, vi gør, så vi ses senere. Sådan der. Whoopsie, så er der lukket ind til buffen. Men vi er altså noget bagefter. Og så fik jeg lige en tøjs idé om, at jeg ved ikke. Ej, det gør I nok ikke. Kender I det? Kender I det, hvor man får idéen om, at jeg skal da lige have taget et billede? Det gør man nok kun, hvis man er billedinteresseret som mig. Jeg aner ikke, hvor mange fotointeresserede, der sidder og kigger med ude på den her kanal. Ses, Kirsten. Hej på dig. Det, jeg ikke ved, det kan jeg ligesom ikke sige. Kender I det, hvor man ligesom får lysten til at tag et billede af en person. Så jeg havde tænkt mig at tage min kamera med. Så kom jeg i tanke om, at jeg skal jo køre pensionister i dag. Og med alle deres rollator. Det var så rollator. Og ikke et eller andet, der lød sig brækst. Men med alle deres rollator lort, så er der faktisk ikke plads til mig og min kamera i den bus der. Jeg måtte springe over og undvære, eller sådan noget. Hvad fanden man kalder det. Jeg tror, han kunne være rigtig, rigtig fed portrætbillede i sort-hvid. Det tror jeg, han kunne. Men jeg ved det sgu ikke. Barnen bliver syret til Hobro. Vinetrumpeten. Viner. Jeg aner faktisk ikke, hvor jeg har det fra. Det. Men hvis min far har ødelagt min barndom. Ja, der er så ikke plads til dig. Du må vente. Det er utroligt, folk ikke forstår det hernede. Jeg skal kraftedeme køre i alle hullerne, bare fordi I er så fede store biler. I vælger at købe små analfabeter. Woohoo! Da bliver det din lille nar. Woohoo! Lille nar smager. Sådan her, værsgo, barn. Så er der satneme. Hvad prøver du? Du er ikke særlig god til at prøve. Prøv at se, hvor langsomt hun prøver. It is trying so slow. It walking in slow motion. Slow motion. Nå, så er vi fremme igen en dag. Hvad er det for noget handicap bevægelse, du har gang i? Kan han gå den, din lille sødebånd? Åh, din lille sødebånd. Hvad er det for nogle knogler? Køb dig nogle nye? Nej, det var i rygknoglen. Nå, så køb dig nogle nye. Forældrebarn, ha' en god dag. Ja. Noget med, du elsker mig godt, ikke? Ja, okay. Hvad? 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 Jeg elsker dig, Stummi. God dag. Der er noget med, du elsker mig. Hvad? Hvad snakker du om? Gud gør dig, mand. Nå, okay. Fair nok. Tak for lort, barn. Tak for lort. Nu skal vi lige have den der på. Nu går det. Så er vi dem, der har ræst. Husk selen, Brian. Ja, først alarmer det. Vi ses over i bussen. Over i busslutten. Der ses vi. Vi ses over i busslutten. Hej så på jer. Så. Vi er nok lige nødt til at tage den der op igen. Jeg har forsøgt at fyre af, inden jeg tog hjemmefra. Lysten til at tage et billede, ikke? Bliver nødt til. Jeg så lige strisseren ude med riven her til morgen. Dengang da jeg kom hjem fra Hobro. På vejen hjem fra Hobro. Jeg så lige, når en eller anden blev pillet ind til siden. Og der er sådan selv tid at tænke på, hvordan jeg en gang imellem kører i min privatvogn for at nå at komme hjem til bussen nede fra Hobro af, når jeg føler, jeg er bagefter. Der ligger jeg ikke præcis på 80, det gør jeg ikke. Så det er lidt noget lort. Så de er også ude om natten. Selvfølgelig er det. Selvfølgelig er det. Men der er ikke så mange vogne på gaden på det tidspunkt, og det er derfor, der er mange, der tager de der chancer her om morgenen og kører hasarderet, kører tidligt, eller kører sent, for at så ræse på arbejde og overhale som en blødning. Der er også samtidig, hvor jeg sidder og tænker, det er simpelthen for dumt. Det er simpelthen for dumt kørt. Men det sidder jeg ikke og tænker, når jeg selv sidder i det. Der sidder jeg og tænker, ej, jeg skal fandme bare nå det, jeg skal kraftedeme, jeg har forsøgt at skynde mig, og min datter, hun var satan ikke særlig hurtigt, så får hun alt skylden, fordi hun er der ikke til at forsvare sig selv, ja. Det er klart. Men den næste skyldige er vel et eller andet sted mig selv, jamen så må jeg tage 5-10 minutter mere, men igen barnen, altså, så må jeg gå ind og vække barnen noget før. Der er vel ikke andre valgmuligheder. Den ligger altid hos en, der. Ligger altid hos en selv. Det gør den. Kig indad, Brian. Kig indad. Det er det, jeg hele tiden har sagt. Kig indad. Det er der, vi har alle problemerne. Det er der, vi kan løse alle problemerne. Der var en ting, jeg gerne ville snakke med jer om. Jeg begyndte den inde i entréen, og så valgte jeg at klippe det fra. Det er jeg sikker på, jeg har gjort, fordi det fungerede ikke. Det går ud på, det er, kender du det der, når du har en hobby? Ikke? Jeg er nok nødt til at sige det sådan i stedet for. Fordi der er nok ikke mange af jer, der lider af kamera-liderlighed, som jeg gør. Det kan jeg ikke, der. Så hvis I har en hobby, I brænder elbil for og sådan noget, jeg ved ikke, om jeg kan bruge den som sammenligning. Men det drejer sig om, kender I det? Når man lige ser en person,
man godt kunne tænke sig at tage et portrætfoto af, at man så tager fat i personen og spørger personen, hvor jeg ikke godt har lov at tage et portrætfoto af dig, fordi jeg tror, du kunne, jeg kunne få et rigtig fedt billede af dig i sort-hvid. Kunne det lade sig gøre? Er du med på den? Er du frisk på den? Så jeg var ved at pakke mit kamera her til morgen. Så kom jeg i tanke om, det har jeg slet ikke plads til, fordi jeg får rollator ind her næste gang. Efter skolebørnene, så får jeg rollator ind. Og så tænkte jeg til mig selv, det kunne jeg, så er der ikke plads til en, fordi der skal både være poser, der skal være højtaler, og der skal være, og der kommer til at stå to stativer her. Et der, og så et her, fordi jeg er tre damer. Og så har vi en mand på hjul nede bagved, så der er ikke rigtig plads til ret meget mere. Og der tænkte jeg, der er mit kamera godt lige, nej, det kan jeg faktisk ikke. Dammit. Og det irriterer mig lidt. Nu stod jeg og snakkede med ham i går, og jeg betragtede bare hans kranje. Og tænkte, der kunne komme nogle gode billeder ud af det der. Men det siger man jo ikke til personen. Jeg har prøvet at sige det en gang, og der fik jeg sådan en respons, der var ret... jeg ved ikke, om det var hånende eller latterliggjort, eller hvor den ligger henad. Men da jeg foreslog det, der var responsen bare... og så grinede man egentlig bare. Det synes jeg sgu ikke var særlig fedt. Det synes jeg overhovedet ikke var særlig fedt på nogen måde overhovedet. Vi var nok der lys i rum. Så nu havde jeg tænkt mig at spørge ham under fire øjne i stedet. Fire øjne, eller to sæt. I håbet om, at han så måske er lidt mere medgørlig. Jeg synes, at der ikke er nogen, han skal stå og... Det kan da godt være, at det virker mærkeligt, at en eller anden kommer op og spørger om en eller andens portræt, at man ikke er en kvinde, at man... Jeg tror virkelig, han kunne være fed i sort-hvid med noget grov kontrast på. Det tror jeg virkelig, han kunne. Men det var det, jeg sådan set tænkte dengang, da jeg stod med tasken og kameraet og forsøgte at fortælle jer noget ind i entréen. Som så gik i ged, åbenbart. Jeg er på vej ud... velkommen til bussen. Jeg er på vej ud efter mine skolebørn. Den første her. Så vi er lige på trapperen. Vi skal til at blinke og dreje. Blinke og dreje. Så er vi snart på grusvejen, og så er vi nede af hendes skolebørn. Og så her, jeg har allerede blinket, og I har godt lagt mærke til, hvor længe jeg har blinket, ikke? Det synes jeg vil være god tid til en, der ligger bagved, og der ligger faktisk en bagved. Og den får muligheden for at trække langt bagud, hvis det er det, den har lyst til. For jeg har indikeret i god tid, at jeg gerne vil dreje. Og så har jeg bare sådan lidt folk, der har så helvedes travlt med, fandme, du kommer ikke dig ved, hvor jeg skal hen. Ej, det gør det jo lidt. Hvis jeg ikke skal smadre ind i siden af dig, fordi at du vil dreje om ganske kort, og jeg ligger og tænker, fuck, du kører ringe, nu overhaler dig kraftedeme, så sidder jeg altså ind i din sidedør, din klaphat, og så får du smadret din ben for livet, og jeg mister mit kørekort på grund af din fucked up lortehandling. Men så at jeg ønsker, at jeg har sådan en kamera, der bare æder det hele ude foran, hvor man bare sådan ligesom kan sige, jamen kan du se, hvordan manden han kører? Han begynder at irritere mig med hans mærkværdige kørsel, og i det her øjeblik, der tænker jeg, at jeg overhaler kraftedeme lortet, og swoosh, så hænger jeg ind i hans dør, fordi idioten ikke blinker i tide, fordi idioten ikke... Ah, idiot. Det er fredag, Brian. Skal vi prøve at holde fredagshumøret højt? Ja, lad os prøve det. Er det en bums, jeg har der? Fy for sat. Har jeg fået bums i nakken? Fy for sat. Lige pt, der ligger mit fredagshumør på en... Ja, hvad fanden ligger det på? Det ved jeg sgu ikke. Den er rimelig neutral. Jeg tænker 5. Den er sådan, ikke nede, og den ikke op, og det er sgu egentlig okay. Vi tager en 5'er på den der. Det var lidt mærkeligt sidste gang der sat, jeg vidste nok på 6 eller 7 eller sådan et eller andet. 6. Og så glemte jeg at fylde op på den. Lad os lige prøve at se, om jeg kan holde jer opdateret på den i dag, ikke? Det kunne da være meget hyggeligt måske. Jeg tænker, det kunne være meget hyggeligt. Det er fordi, der er masser af huller lige derovre. Nej, en hamis! Der er en hamis! Og jeg, sidste gang, jeg sagde det der... Jeg kan altså godt se, at det er HD, de har en gang imellem, når man lige får sådan en oplevelse med. Og så måske kommer til at gøre, hamiser! Og så er der emneskift. man er kuk. Ja, det jeg snakkede om i går, det tror jeg faktisk rigtig meget gerne jeg vil. Det tror jeg rigtig gerne meget jeg vil. Det bliver jeg sgu nødt til. Hvorfor? Jamen fordi jeg synes et eller andet sted, at det der raseri noget der, det kunne jeg godt undvære. Jeg synes ikke det er fedt at sidde og få en hjerneblødning over en eller andens kørsel eller et eller andet, når jeg selv kan gøre det på en anden dag, fordi jeg er bagefter eller et eller andet, eller jeg har god tid, så kan jeg også godt være morfar køre. Altså, og det er jo så latterligt. Det kommer an på, hvad jeg har med i maven og hvordan jeg har det inde i kroppen, og det er simpelthen det, der afgør min kørsel. Så det duer sgu ikke, du. Nå. Så vidt jeg kunne se, så fornemmer jeg lidt, der står børn heroppe bagved, så
Jeg smutter nu. Så har jeg smidt min kære elev af, og ham som jeg har snakket om, han var her ovenikøbet her til morgen, så nu gik jeg ind til fat i ham. Jeg spurgte ham før og sagt, om jeg ikke må tage et portrætfoto af ham, og der grinede han bare. Han var på vej til at grine igen, så siger jeg, det kan godt være, du synes, det er en joke, men det mener jeg faktisk helt seriøst. Nu sad han så heldigvis ved en PC, så jeg kunne jo sende ham ind på brøndalfotos.dk, eller ikke .dk, men ind på Facebook-gruppen. Ind på Facebook, der har jeg en side, der hedder Brøndal Fotos. Og der er alle mine billeder klistret op, ligesom over på Instagram, så har jeg dem også over på, på Facebook. Og så er det ligesom om, så klapper han i. Så jeg mener det helt seriøst. Lidt sort-hvid, lidt ekstra kontrast. Jeg tror, det vil spille. Så det sagde jeg til ham her i morges. Så sidder han så og scroller billeder ind på min Facebook-side. Fordi jeg vil seriøst gerne tage et billede af. Og der er kun en måde at finde ud af det på, det er ved at spørge folk. Nu snakkede jeg med ham i går aftes, eller går eftermiddag, så går dengang der hentede skolebørn, der tog vi lige en slur for en sladder om hans nye køretøj, som han lå foran i mig. Han lå foran mig, da jeg kørte hernede fra broen af og så op til skolen. Jeg tænkte, det var da underligt, den skulle ind samme sted. Det var da en fin fin BMW. Altså jeg åbenbart en af de nye elektroniske BMW'er, og den var han rimelig glad for. Og så snakkede vi lidt frem og tilbage og grinede lidt af det. Og han nedprioriterede det røde bøf og alt muligt andet, der fik havregryn det meste af tiden. Men han kunne lide hans bil, kunne han. Så er der så, så er der en af knatteren her i bussen, der lige oven i købet ved, hvad sådan en den koster. 1,5. Har det været 1,6, så har det været mit hus to gange. Det er fuldstændig sindssygt, mand. Fuldstændig sindssygt. Det har lidt svært ved at forholde mig til, at man køber sådan en bil. Han har solgt sin gamle, han havde lidt penge til at lægge, og så tror jeg, og så resten til taget på afdrag. Efter hvad jeg kunne forstå, men det, jeg ved det ikke. Jeg var fuldstændig ligeglad. Jeg synes bare, den er fed. Den så lækker ud. Og til at starte med, der troede jeg, det var en benzin eller en diesel. Så da jeg kom ind og snakkede med ham, så sagde jeg, det er sådan en fin... Har man råd til sådan en bil der, når man er skole der? Ja, man prioriterer måske lidt sindssygt her i livet, men jeg går lige med bil. Fair nok. Jeg så har fundet ud af, at han har et firma ved siden af og laver noget skatertøj og nogle forskellige ting og sager, så han er lidt interessant. Og det er sådan noget, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide mennesker, der gør noget ud af deres liv, gør noget ud af sig selv, vinder et eller andet til noget godt eller til noget positivt. Hvis du har, altså, han har måske skate lige siden han var ung og brækket benene et par gange, og nu kan han ikke skate mere, så nu vil han vil stadig gerne være involveret i skaterlivet, så nu laver han rulleskøjter, tror jeg det var. Torks, hjul, tøj og meget andet. Ej, det kan man da kun tage hatten af for. Det er sådan noget, det synes jeg er blæret. At man ikke bare nøjes med at sige, ja, jeg har et job, og det er det. Han har et job, hvor han passer skolebørn, og så har han et job, han godt kan lide ved siden af. Og han får tingene til at hænge sammen. Jeg ved ikke, hvor stor hans virksomhed er, eller hvordan der hvorledes det ser ud, eller sådan noget. Men jeg tror bare, han kunne se rigtig godt ud i sort-hvid. Og så tror jeg, han kunne, hvis man laver sådan en halvering af hans ansigt, og så laver det til et stort post, altså sådan en halv væg størrelse, det tror jeg kunne være fucking blæret. Jeg tror, han kan et eller andet i sort-hvid. Det tror jeg, han kan. Og spørgsmålet bare, om jeg kan ramme skuddene rigtigt. Men nu har jeg i hvert fald prægt til ham to gange, og det så ud som om, at han sagde, jeg spurgte ham, jeg siger, det kan godt være, at jeg ikke har sagt det til dig før, men jeg mener, jeg har sagt det til dig før. Jeg vil meget gerne skyde et portrætfoto af dig. Men hvad skal du bruge det til? Ikke noget. Jeg kunne bare godt tænke mig at se resultatet af det. For jeg tror, du ser pisse godt ud i sort-hvid. Og dab, dab, dab. Og så siger jeg, prøv at gå ind på Facebook, Rundal-gruppen, dab. Gå derind, kig der omkring. Se, hvad ellers er skudt. Se, om der er noget, du kan lide ved det, synes om. Det er sjovt nok, at folk de har så travlt med at sige, hvad skal du bruge det til? Ikke nødvendigvis noget. Jeg kunne bare godt tænke mig at se resultatet. Kan jeg for helvede ikke have lov til det? Hvorfor skal man bruge det til noget? Hvorfor skal jeg tegne dealer i hans ansigt? Eller altså et eller andet, hvad sker der inde i folks hoveder? Hvad skal du bruge det til? Jamen altså, hvis jeg nu kunne sælge en bog omkring en mand, der var jøge. Jeg ved det ikke. Så vil det front page billedet, ikke også? Det er dit ansigt. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor det er så svært for folk at acceptere. Man gerne bare vil tage et billede. Det er det eneste, jeg vil. Bare tage et billede. Kan jeg ikke få lov til at tage et billede? Jeg vil bare gerne tage et billede. Ja. Vi er nået dertil, at vi er på vej ud mod mine pensionister. Og jeg synes, det var lidt sjovt lige at gå ind og prikke til ham nu her til morgen, da jeg havde fat i ham i går aftes. Det synes jeg faktisk var lidt sjovt. Også det, men jeg plejer aldrig at bevæge mig derind om morgenen. Om morgenen så plejer jeg at sætte dem af ude ved kantstenen derude. De tre af dagene, to af dagene, der bakker ind, fordi der har jeg pensionister herovre i det her område, jeg er på vej over til nu. Og når jeg er på vej over til det område, så er det fordi, det er Terndrup. Og det ligger altså den modsatte vej af, hvad jeg peger, når jeg holder der med snuden op
børnene bliver læst af i kantsten. Men jeg kan ikke se, hvorfor jeg skal der ind, hvis jeg ikke har noget at komme derind efter. Men alle mine kollegaer, stort set alle mine kollegaer, læser af inde ved huset. Og jeg har prøvet at tvinge en bus rundt derinde en gang før. Jeg gider ikke at lave en trepunktsvending alligevel. Eller skal lige lidt frem, lidt tilbage, og så kan jeg komme rundt. Fordi jeg har mast en bule. Jeg tror, det er mig, der har mast en bule. Jeg er ikke sikker. Der lå en sten på et tidspunkt, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad den kommer af. Men der er en bule over, som de måtte have varmepistolen på, og så lige få den presset ud igen. Og efter det har jeg sådan set ikke enten bakket ind. Jeg bakket ind hver gang. Så nu kommer forbi, der hvor min ene pensionist han bor. Men det var mandagen. Og så, der har Gyllemanden her stået og lavet lort i. Gyllemanden. Det tror jeg nok. Jeg tror, det var Gyllemanden. Og så pissede det bare ud. Utæt, skræmmende. Kører hjem og skifte. Og nu er vi så på vej over mod det næste hold, som jeg kun kører om fredagen. Og det er altså den ene mandag, det er én person. Fredag, det er fire personer. Der er forskel på mængden. Det er godt. Jeg er den, der er smuttet. Så ses vi senere, når jeg har afleveret pensionist, og vi skal over tank. Der er brugt tre streger på nuværende tidspunkt. Det skal jeg så have vist jer. Jeg ved ikke lige, hvordan vi skal gøre det. Skal jeg holde stille imens? Kan jeg godt. Det er det der med, at jeg kan blinke. Jeg kan blinke tre gange. Jeg kan blinke to gange. Og jeg kan blinke én gang. Jeg kan ikke blinke én gang i mit eget køretøj, men jeg kan blinke to gange. Og så kan jeg blinke tre. Og så kan jeg blinke helt vildt. Altså, det ved vi alle sammen. 10 grader plus. Det er den 9-11, eller det er 9-11, står der på displayet. Og min datter har en tendens til at slå mig, når den hedder 06-06 om morgenen. Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Jeg kan lige trykke igennem herovre. Så jeg ved, at der er styr på det med turen. Så vi ikke laver den samme brøl som sidst. Og vi vil gerne over Chunk. Så vi er klar til dagens strabasser. Der mangler stadigvæk kun 3 streger. Trods jeg har kørt hvad? Men der er vel 10 liter i sådan en omgang der. Er det ikke det? Det tror jeg, hvis det er det, vi kommer frem til. 10 liter. Og du kan køre 10 km per liter. Cirka. Alt efter, om du kører aggressivt eller pænt. Hvis du kører pænt, som i MF pænt, ikke? Så kan du komme op på, jeg tror nok, det er 12 km literen. Jeg synes, vi har haft en kollega, der har ligget på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om den stadigvæk konstant ligger på det. Men det var sjovt i starten. Men da man så fandt ud af, hvor meget arbejde, der skulle til for at få det til at for at spare på brændstof. Når man først finder ud af det, så er det faktisk vanvittigt. Men man kan altid køre pænt, man kan altid rulle, man kan altid gøre mange ting, man kan altid forbedre sig. Man behøver sikkert gøre det ekstremt. Men 12 km literen, det har jeg ikke fået min op på. Jeg tror, at min den har vist ligget på 11 et eller andet på literen. Men så er det fordi, at så om morgenen, så stresser jeg lidt. Og så på senere på dagen, så ligger jeg og ruller og triller og tuller og ved. Og så senere på dagen igen, fordi så skal vi jo hente skolebørn. Så går jeg bananasplit igen. Så det er, hvis jeg kører 12 km literen på middagsturen, og kører 9 km literen på eftermiddagsturen og morgenturen, ja, så kan I godt se selv, hvor det bærer hen. Altså. Men altså, 6. gear. Vi er under 2.000 omdrejninger. Vi ligger på, hvad hedder det, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Omkring 1.800 omdrejninger ligger vi på. Nu kommer vi op omkring 1.800. Vi lå på 16 før, det var sådan, det var. Vi ligger lige omkring 1.700 omdrejninger. 80 km i timen, 6. gear. Og så kom der et eller andet lort der til mig. Hvad er det så, det for noget lort, du kan sende mig der? Privat rejse i? Hvad? Hva? Nej, det er da ikke en privat rejse, det der. Hvad fanden er det for noget lort? Øj, mand. Skrænden 8 til sol. Så gå da hjem. Au. Det overså jeg, fordi det skulle være galt. Det var der. Og et hul mere. Nå. Så er det ligesom sagt, så er der ikke mere at sige. Jeg er på vej over for at tanke. Jeg fik jo en tur ind på telefonen, dengang da vi kørte. Og den er jeg på vej over for at hente nu. Det er det, man kalder en temmelig lokal tur. Den er ikke lige så lokal. Den er mere lokal end den anden lokal tur, jeg har om torsdagen og tirsdagen. Jøber. Den er faktisk totalt intern her i byen. Så det kører jeg lige over hende og hende. Så får vi lige det ud af verden. Out of the world. Out of the world. Ja, yeah, det var den tur. Den tog ikke meget længere end fra... Når sad jeg ude i bussen, det længere mærke til. Men den er 10-7 nu. 10 over 7. Og jeg har nok kørt hjemmefra 53, ej, 58, 56, noget af stil. Jeg er allerede hjemme nu. Shut the fuck up, you fucking shit fucker! I fucking kill you, fuck! Ah, lad os lige lukke den der. Hvis bare du så var hjemme på en anden, for det her kan ikke vende, det bliver ikke godt igen. Du er ikke kun med for mig, men vi kan ikke nå hinanden. Det vil sige, på at sige det som at råbe under vand. Jeg er
på vej over til Suldrup. Jeg har måske trukket den lidt længere, end jeg skulle. Det er lidt en puls. Det var faktisk ikke med vilje, at jeg gjorde det, tror jeg. For lige pludselig, der skulle jeg nummer to. Det er bare, altså det er sådan noget, det sker bare. Det kan jeg egentlig ikke rigtig gøre noget ved. Det var sådan set ikke rigtig gøre noget ved. Jeg gad så godt at stå der og tage et billede i det helt rigtige solskinsvejr og det helt rigtige vand. Og så lige den rigtige hastighed, så bølgerne kom til at stå der. Jeg sad og tænkte på det i går faktisk. Det kunne være mega blæret, hvis Brian han kunne være to steder på en gang. Kør hastigheden på bussen, ligemand. Og stå klar med sin fotografkamera. Med sit fotokamera. Ja, okay. Vi kalder det kamera. Med sit digital kamera. Ligger han ned på stranden og tager billeder af de her store piger med appelsin. hvad er den hedder? Det er ikke Adam. Det er den der sommerdag. Eller sådan et eller andet. Med Vivo. Til jer, der ikke kender den. Det løb pervers. Det løb som om Brian han gjorde det i sin fritid. Bare roligt, det gør han ikke. Hvis der er noget, jeg gør, så kommer jeg sjældent ud. Jeg kommer sjældent i solen. Jeg bevæger mig sjældent ned på stranden. Som i faktisk næsten aldrig. Brian var to steder. Kamera, bil, bus, køretøj, vandstråle, op. Jeg tror det kunne være fedt. Det kommer også an på, hvornår man tager billedet af køretøjet. Er det starten af strålen? Er det der, hvor strålen kommer op? Er det der, hvor strålen tager over køretøjet? Jeg ved ikke. Men jeg tror bare, i mit hoved med den rigtige sol og det... Eller den rigtige skydække og sådan noget der, så bare knald på fotos af der, det tror jeg, det kunne være fedt. Men det er sådan noget der, det får jeg aldrig gjort, fordi jeg skal være to til det. Og jeg får aldrig taget portrætfotos, fordi man skal være to til det. Og jeg får aldrig rigtig spurgt, nu har jeg spurgt ham her. Så nu jagter jeg ham, indtil han siger ja, eller han siger nej. Og hvis han så siger nej, men jeg kommer også til at tænke på, at han har jo flere ting. Han har jo også et firma. Han har måske produktfotos, han laver selv. Han har måske... Hvad ved jeg? Jeg ved det ikke. Jeg tror, det kunne være fedt nok at tage nogle billeder af skater eller et eller andet i hans påklædning eller i hans tøjgenstande eller hvad han nu laver. Eller for den sags skyld har jeg sådan ud af det hoveddækker. Når Kevin Pedersen han kommer hertil for at lave musikvideo, er han så bare nogle bukser af hans eller... Bare nogle sko af hans, eller hvad ved jeg. Og de så røg på en af hans videoer, og der så blev denne video er sponsoreret, eller tøj, der at i denne video er sponsoreret af, eller sådan et eller andet. Der er der alligevel kommet nogle visninger på Taber i Majer, og den anden, der hedder Rand mig. Det er jo begge to musikvideoer, jeg har været med til at optage. Kevin Pedersen har selv klippet den, og det synes jeg faktisk, Kevin Pedersen han har gjort rigtig godt. Og den jeg er allermest, det er fordi jeg ved, hvad der ligger bag af brudstykker, som han har skulle sidde og fordi han ender teksten dagen, da jeg landte dernede, dagen før vi skulle optage, der ender han tekst, så han kunne ikke teksten, da han stod der. Så han skulle lige, den tager vi lige om, han sad med brudstykker, som han endte med at få til den musikvideo, som der er i dag. Så derfor tager jeg total hatten af for hans klippe og redigeringsarbejde. Og for hans kunde. Jeg var der bare nede. Min tæer, de gjorde sådan her. Jeg var så pinlig og så flov over et eller andet sted at skulle prøve at få noget ud af det der. Jeg overvejede faktisk at sige til ham, ved du hvad, skal jeg ikke bare komme tilbage næste gang? Næste gang, du mener, du kan teksten måske, for eksempel. Det overvejede jeg at sige til ham, men når jeg ser resultatet, der er jeg meget imponeret over, hvad vi havde, hvad vi kom fra, og hvad slutresultatet blev. Det synes jeg var motherbøbfæg. Og derfor har jeg rigtig, rigtig stor respekt for den musikvideo, og derfor er jeg rigtig glad for den musikvideo. Fordi den blev så god ud fra, hvad vi havde at gøre godt med. Så derfor så synes jeg, at det er en monsterfed musikvideo. Det kan godt være, at folk de synes noget andet, og de ikke synes, at den er ikke skarp der, og der er for meget sollys der. Det var vores første musikvideo sammen. Så det eneste, jeg tænker, det er bare, hvis det er vores første musikvideo sammen, så kan det jo kun gå fremad derfra. Og han har så heller ikke lavet flere af de videoer, hvor han ligesom, eller musikstykker, hvor han ligesom har valgt at ændre sin tekst lige, som vi skal til at i gang med at synge. Eller rap den battle, eller hvad det nu hedder. Så det er jeg lidt optur over, han ikke har valgt at gøre det efterfølgende yderligere med andre videoer. Og vi har lavet to indtil videre. Han snakker om, der er en tredje på vej, som han gerne vil komme op til mig og lave, eller også så skulle jeg komme ned til ham, men det er fordi, jeg har både datter og hund, og der er dop. Det er jo en Tesla. I grøn. Den var faktisk lidt fed.
den Tesla, jeg bedst kan lide, det er S-modellen. Fordi den er så MF-bred. Den er bare bred. Er du sindssygt, den bred? Den er så bred. S-modellen. Men det er nok også den første, jeg forelskede mig i, af biler. Altså, der er Bugatti. Og det er næsten lige meget, hvad det er for en af modellerne, fordi de er alle sammen fede på deres egen måde. Men Bugatti, og så det, at den kan og den kan nå den hastighed. Det synes jeg er absurd vildt. Jeg tror, jeg så en TikTok-video her den anden dag, af en, der fyrte en Bugatti af. Og den rendte bare rimelig godt på nålen, når du sådan sad og kiggede kilometer i timen. Så gik den sådan her. Og da den så kom om omkring 400-420, den fortsatte bare. Og speedometer gik til 500. Jeg mener, jeg har hørt noget med 495 km i timen, er det vist det, de er kommet op på for nylig, Bugatti. Jeg har ikke hørt dem ramme 520 nu, men jeg synes, det er lidt fascinerende. Kommer en bil herovre. Jeg tænkte, i stedet for, at vi begge to skulle i en blød mark, så valgte jeg lige at holde ind, og selvom jeg ikke har tiden til det. Så han er sådan en klaphat, der sidder og snakker i telefon samtidig og koncentrerer sig om hovedet ikke om noget som helst. Og anerkender han overhovedet, at jeg holdt der? Nej, det gjorde idioten heller ikke. Ja. Det er sådan nogle mennesker, jeg er... Nå, Bugatti. Hvad kom vi fra? Vi kom fra Bugatti. Vi kom fra Tesla S-modellen. Ja, Bugatti og Tesla S-model, det er de to biler, som er mine drømmebiler. Altså, det er ikke nogen biler, jeg personligt kommer til at eje nogensinde, fordi de er simpelthen for dyre i indkøb. De er simpelthen... Altså, den der 1,5 million til sådan en BMW der, det synes jeg da også er alt for mange penge. Men igen, hvis det er det, man vil have, og man har råd til det, man kan overskue det. Det kan godt være, at man måske kommer til at spise lidt surt de næste par dage eller par måneder, men hvis det kun var et år eller sådan et eller andet, så kan man nok blive det sure ævel og så sige, det skal nok gå alt sammen. Ja, så begyndte jeg at grine helt vildt dengang, da jeg snakkede med ham der med den hvide bil der, som I ikke kunne se. Men ham der snakkede mobiltelefoner og ikke hilst. Jeg arbejdede engang hos et firma, hvor vi rendte rundt op ved en anden virksomhed og lagde ting på plads. Og sørgede for, at deres lager var i orden. Der var en af dem, der kørte rundt i sin privatvogn derinde på et tidspunkt. Og han så siger, det kan jeg godt sige, hvis den gummiged den rammer mig, jeg flipper den kraftigt, jeg flipper den. De er bare ude, så flipper den helt vildt, mand. Ind i mit hoved, der sagde jeg bare sådan en lille bitte fyr, der går hen til en kæmpe stor gummiged. Og de er altså rimelig store. De kører rundt med der 17 tons vinger, eller sådan en eller anden 32 tons vinger. Så går han bare ud, og så vil han så, den der lille fyr her, han så bare tage fat i den der gummiged der, så er jeg, lush. Og så går gummigeden fra at stå her til der. Det er sådan, nærmest ikke forestille dig nogle billeder eller bevægelser her imellem den der position og den der position. Det er bare sådan noget, der sker. Sådan. Jeg kunne bare se det for mig. Han bare ren raseri. Han har nemlig også ADHD for alvor. Han var så meget hurtigere end alle os andre. Og han snakkede bare langt hurtigere end alle os andre. Han gik langt hurtigere end alle os andre. Han skulle nærmest sætte farten ned for at kigge på os andre. Og jeg har ADHD. Jeg kunne ikke følge med ham. Så ADHD, skal jeg bare lige sige, det ligger altså vidt forskelligt fra menneske til menneske. Nogen har det i munden. Nogen har det i kroppen. Langt de fleste af os har det i kroppen i en eller anden forstand, men det er en form for rastløshed. Ham her, han var decideret bare aktiv all the time. Aktiv all the MF time. Han havde så svært ved at sætte stille sig. Hvis han ikke kunne ordne en halv... han havde 3, 4, 6. Han havde 6 haller. Og når han var færdig med dem, så kom han over til nogle af os andre og hjalp til derovre. Altså, vi andre, vi var måske i gang med 3 haller. Eller 3. halv, eller et eller andet i den stil. Der havde han været rundt på masser af små depotlager. Os, og for dem styr på dem også. Altså, han var sindssygt effektiv. Det var frygteligt. Og det der med at blive målt sammen med ham, det blev vi jo alle sammen. Så sagde vi, det er fordi, du ikke kan prøve at arbejde ved siden af ham, så ved du ikke, hvad du snakker om. Det er jo tydeligt at høre. Hvis du nogensinde satte dig i en bil sammen med ham, arbejdede side om side med ham, prøv at se, hvor meget du når i forhold til ham. Og han stresser ikke over det. Han stresser ikke for at nå det. Han gør det bare. Det er naturligt for ham. Tempo, han kører i. Jeg har arbejdet sammen med en anden en, hvor vi lavede noget med noget... Hvad var det? Nogle blade. Du tog sådan et bundt magasin og sådan noget der. Altså den måde, han stod der og vendte på de der blade på der, det skete bare. Det var ikke noget, han tænkte over. Han gjorde det bare. Og samtidig så kunne han også lige nå at feje rundt om os og sådan noget der. Hvis jeg stod i den anden ende, jeg havde sgu ikke tid til at feje. Jeg skulle bare, så... Og du måtte ikke putte for mange i, fordi så kunne du ikke trække dem ud nedenunder. De bøger der blev lagt i. Det var simpelthen, det var faktisk lidt fascinerende en gang imellem. Og så ligesom man tænker, nu går vi kraftigt ind i stå på grund af dig, du skal fise rundt derover, mand. Åh, nederen. Nej, dup, så stod han der igen, og bum, så havde han to bunde, og dop, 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 og så var der bare styr på det, og bum, så fæs han af igen.
Altså, de mennesker, jeg har arbejdet sammen med, jeg måtte tage hatten af for det. For de er spruderet med sejre, nogle af dem. Og jeg kommer over til 12.27, og jeg har ikke engang stresset over det. Efter jeg tændte mit kamera, så satte jeg bare ned og snakkede, og så gik det bare stille og roligt. Slag i. Altså, I got 3 minutes to spare. Hvis jeg kigger herind, så kunne I måske lige se den lille hvide påskelilje, tror den hedder, dukke frem fra underlaget. Vi snakkes senere, når jeg har kørt pensionist. Det var ikke fedt. Jeg trykker på den bitte knap, da jeg fik at vide, at jeg skal hente den bitte dreng, der er på jul. Som det næste projekt. Jeg skulle lige have den der over til at flytte, for den holdt... Ja, ellers så skal jeg dreje meget, meget tæt på, så ender det med at være... Noget med, at jeg måske skal kringe den rundt, eller også skal jeg kaste den helt over til den ene side, for at virkelig dreje rundt, og så rammer jeg den kantsten, eller så rammer hendes bil. Og det gad jeg. Så jeg lige skal bare vente på, hun flytter sig. Jeg har fået den bitte dreng på jul. Jeg havde faktisk lidt håbet på, at jeg enten fik noget... Der var kantstenen. Yes, sir. Og der var en bil der, og der var kantstenen. Værst. Drengen, jul, havde regnet med, at jeg fik noget andet at køre med op til af en eller anden art. Det ville passe mig fint, når jeg gjorde det. Og ellers så håber jeg lidt på, at han skulle på aflastning. Det er heller ikke tilfældet. Det er bare træls. For at sige det pænt, det er bare træls. Nu skal jeg op og sidde, indtil klokken er 14.10. Sidde og vente på, at han er klar. Nu lader jeg ikke mærke til, hvad der står på det blå skilt. Vores rettighed, eller deres rettighed. Så fik jeg det hele nemlig et hul alligevel. Men fuck ligger de lortehuller, mand? Så får der lortet fikset, mand. Kraft i helvede, fuck! Apropos af i helvede, fuck, ikke? Så vil jeg gerne lov at undskylde for mit udbrøl af prostituerede kvinder i går. Det var ikke særlig pænt gjort, det var ikke særlig høfligt gjort, og det skal ikke gå ud over et særligt erhverv, at ens dag den går ikke særlig godt. Det er jo lidt synd, det er jo diskrimination, eller race, hvad hedder det, racisme af en eller anden slags af genre. Vi får lige kørt udenom de skolebørn, eller de børn, der går her med pude, og jeg ved snart ikke hvad. Jeg tror mere, det er bamser. Og udklædningstøj, og jeg ved snart ikke hvad. Men jeg vil gerne lov at undskylde på den afdeling, jeg ramte der i går. Betalingskvinder, det er ikke... Jeg ved godt, det var det, der strøg ud munden på mig, men det var ikke myndet på jer. Jeg kunne godt have sagt erhvervstissekone i stedet for, men jeg blev bare så aggressiv og sur i mit hoved. Livet i munden, og det er så ked af. Erhvervstissekone, det er lidt mere alsidigt, ikke? Yes, yes. Nå, jeg smutter op efter... Wow! Jeg ved ikke lige, hvad den laver, men den laver et eller andet, den ikke skulle. Den kører lidt, som den har lyst til. Træk ud foran en anden køretøj, eller hvad? Jeg kører derop, så sætter mig til at vente på ham. Og i mellemtiden, så må jeg lige kigge ind på... Facebook og YouTube. For at se, om der er sket noget siden sidst. Jeg var der. Bevæger den sig? Nej, det gør den ikke, så kører vi udenom. Det er ren logik for bordhøns. Og det er det her T-kryds. Og jeg var ved at nakke en sidste gang. Nu dobbelttjekker vi lige, så vi er helt sikre. Her er 2 biler derovre, jeg har kontrolleret. Ja, nu fik jeg så ikke tjekket den anden vej. Men der er ingenting. Ingenting. Og det var ingenting. Sådan der. Pøllemis. Ja, det er kartoffel. Så har jeg kørt den bitte dreng på jul fra Skibsted, og så herover. Jeg skal lige love for, at han er ikke den samme dreng, som jeg plejer at køre. Jeg ved ikke, om han var utilpas eller utilfreds eller et eller andet, men der var bare ikke det samme smil og ballade over ham, som der plejer at være. Heller ikke den samme hilsen eller den samme... Der var et eller andet over ham, og han har ikke noget sprog, og jeg forstår ikke tegn til tale, og det kan godt være, at jeg skulle det, eller det bør gøre det. Jeg har ikke råd til sådan en kurs, det er vist nok noget, der koster 40.000 eller hvis ikke mere. Og så glemmer jeg det, fordi jeg ikke får det brugt nok, ikke? Jeg er nu på vej over mod min skolebørn her kl. 15. Jeg har trykket turen igennem, og jeg har 20 minutter i dag. 21 minutter til klokken, den er 15. Så det vil sige, at jeg faktisk i min egen verden er jeg også i god tid. Men det var fordi, jeg fik 4 minutter foræret over på skolen. Skolen var sød at komme ud med ham 6 minutter over. Så allerede der kommer jeg jo automatisk foran i min egen verden. Så det var super lækker. Super duper lækker, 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 lækker. Jeg er på vej hjem. Jeg er på vej over stort... jeg er på vej over på skolen for at hente elever. Og det er sådan set det, jeg vil gøre nu. Og så vil jeg lige høre noget musik. Jeg sidder lidt og tænker over ham, der jeg utrolig gerne vil tage det billede, ansigtsbillede af, ikke? Nu har han jo en fed BMW. Han har en virksomhed. Jeg sidder lidt og tænker, om jeg skulle foreslå ham, bare for sjov skyld og narstreger, om jeg skulle tage nogle produktbilleder, eller hvad ved jeg? Noget, altså, om han kunne være interesseret i det. Bare for sjov skyld og narstreger, tage ud og vise lidt produkter frem eller sådan noget. Altså, jeg går og pusler med nogle forskellige idéer, når jeg ser en mulighed. Det er ikke sikkert, det giver pot. Men så har jeg spurgt, og så er jeg på den sikre side, så er det ligesom ude af verden. Så det er bare fake. Jesus, jeg vil køre over på store sko. Jeg vil køre over hen mine elever, det er det, jeg vil. Og så vil jeg køre hjem, og så ses vi igen.
Og min datter bliver i Aalborg. Først så børste en hel masse, og så gav en hel masse. Kræft, jeg helvede, det eneste jeg vil sige, det er bare, min datter, hun bliver i Aalborg. Min datter, hun bliver i Aalborg, og overnatter deroppe også. Hun har forsøgt at ringe og skrive, og jeg har åbenbart haft den på lydløs. Nu har han sikkert på lydløs igen. Nej, der er sagt susen lige kommet lyd på. Vi ses senere. Eller vi ses, når børnene lige leverer. Afleveret. Afgeslapsen leveret. Så med hjælp for sig selv. Hvem der bare kunne klare sig med hjælp for science fiction og familien og venner og veninder, når det galt. Dum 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 dum. Så wuzza. Wuzza. Hov, der fik jeg lige en test på mikken der, hva? Ding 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 ding. Test on the mic, yeah. Der var engang en abe, der boede i et skov, og det kunne svinge sig fra græn til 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 græn. Når jeg ryster hovedet den vej der, og tager den vej der, så ligesom om det flæske, det går lige sådan der. That's nasty. That's nasty, man. Må du bip nasty. Må du bip. Woosa. Yeeha. Jeg har afleveret mine skolebøger. Jeg har ønsket dem alle sammen en dejlig ferie. Jeg er nu på vej hjem, og jeg skal ikke ferie. Hurtigt har jeg ikke bedt om ferie. Så må vi se, hvad Yberfyrsten gør næste uge, hvis det er, han har for meget arbejde til for få mennesker. Eller for mange mennesker til for lidt arbejde. Jeg ved ikke lige, hvad der sker der. Men nu tager jeg hjem. Skal jeg få den på noget at spise også. Min datter kommer som sagt ikke hjem. Hun bliver overnatter i Jolland. Åh, det bliver syret, mand. Det er første gang, jeg skal være alene. Første gang efter hun er flyttet ind, jeg får en alene nat. Altså en nat alene i mit eget hjem. Det skal fejres. Udskyld raketter af. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal stille op med weekenden, eller med den tid, jeg har der. Hækker den lige. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved en. Det bliver faktisk lidt underligt. Det bliver lidt underligt. Fordi normalt så plejer jeg at skælde hende ud det meste af aften, eller snakke med hende det meste af aften, eller høre på hende det meste af aften, hvilket det som regel er. Det er altid envejs kommunikation, når det er hende. En lille bums. Men sjov nok, så elsker jeg. Også selvom hun er min lille bums. Den værste af slagsen. Jeg tror simpelthen, jeg vil byde jer en rigtig god weekend. Og jeg ved godt, I er inde midt i en. Og jeg overvejer faktisk først at smide den her op på mandag, og så stream lørdag og søndag. For jeg har virkelig lysten til at streame lige i øjeblikket. Og når man har lysten, så skal man gøre det, i stedet for at bare ikke gøre det. Og så tror jeg også bare, det er federe. Jeg kan godt se, der kommer ligesom noget tid, hvor I ikke rigtig ved, hvad sker der i weekenden, hvad sker der op til weekenden. Men I havde en vlog i dag, og så har I ingen vlog på mandag. Men kunne det ikke være federe at have en vlog hver ugedag, omkring ugen, og så to stream? Det ved jeg ikke. Men det var lige det, jeg sad og tænkte. Det kunne da være fedt. Det kunne da være fedt. På den fede måde, jeg gør. Så det er bare fedt, jeg gør. Og jeg er godt nok fristet til at køre den vandpyt der, jeg gør. Hvis det er strisseren det der, så burde det sige buuuu. Motherfuckers. Men det gjorde det ikke. Det var godt nok en VV, men det var ikke motherfuckers. Det var snist, der stris. Abonner nye stris, end der stris. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dagene på. Eller dagen. Jeg skal følge hjem og redigere. Jeg skal finde ud af, hvad jeg skal have at spise. Jeg tror måske, jeg plukker rester. Ja, det tror jeg sgu, jeg gør. Det lyder som plan, Brian. Men så er det jo. Okay, godt. Så vil jeg gerne have lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Tak, fordi du kom her forbi og lige brugte din tid. Og din eventuelle partners tid og din børns tid. Og hvis det er børn, så tak, fordi du brugte din tid herinde hos mig. På at se den her fantastiske, lange, muligvis kedelige, muligvis, hvad du nu føler, video. Smid et like, smid en kommentar. Jeg vil gerne høre fra jer. Jeg vil gerne kommunikere med jer. Jeg vil gerne disse jer noget mere, hvis I har brug for det. Hvis I ikke har brug for det, så vil jeg gerne disse jer noget mere alligevel. Nej, jeg sidder lige her og holder øje med trafikken og ser, hvad der sker. Der kommer folk, der ryger, der kommer folk, der gør ditten, datten. Der var nogen, jeg kendte, og nogen, jeg ikke kendte. Det er lidt crazy. Gør så.
efterlod han bare barnen derinde i bilen. Sådan, Jesper. Så er børnene del nemt lært det. Nå, må jo. Eller også så vinker han bare altid farvel til sin bil, fordi han er så glad for det. Men jeg ved ikke. Mit navn er Brian, og det her er DDB Stream. Nej, det her er den danske brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind og holdt dem flyvende. Fedt. Hej på dig.